alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave mine favoritprodukter. Jeg har egentlig 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 produkter, som jeg gerne vil vise jer i dag. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang. Den første, det er den her Clean Scrub Polish Face Scrub. Det er bare en face scrub. Så et sådan her ud. Så vi kan få nemt den. Og det dufter godt. Det dufter rigtig godt. Og det er med sådan strawberry. Står der egentlig godt? Nå. Men det er det i hvert fald. Den har brugt sådan hver aften til sådan smøre ind, lige sidder der lidt, og så skyller damen op der. Og den hjælper, altså hvis I kan se det på min hoved. Jeg ved ikke rigtig, om I kan, men ja. Den er jeg også rigtig glad for. Det næste, det er bare den her Alt Din Ansigtsrens. Jeg har haft en stor også, men den var der ikke lige, så nu har jeg sådan 2 små. Og det er den første, der har brugt sådan her. Og den elsker jeg virkelig. Jeg elsker bare det der med, at den renser bare ens hud. Og den bruger jeg også om aftenen. Og lige at ekstra rense efter sådan. Det er min makeup fjerner. Og den er virkelig god. Altså jeg synes den er virkelig god, og jeg elsker den. Altså det var mega meget. Så den næste ting, det er den her L'Oréal Paris Sublime Soft Skin Perfecting with Toner Rimmers og then Pearls. Den fjerner i hvert fald make-up. Sådan her. Og den er virkelig god. Og den dufter mega overdrevet godt. Og den ser egentlig bare sådan her. Så ja, og den elsker jeg fra L'Oréal Paris. Så ja. Her er den næste ting. Det er den her Love Spell Victoria's Secret. Og den er med Cherry Blondes, The Peach of Flower and the Jealous Peach. Og den ser sådan her. Jeg har den også i... Jeg har den også de andre her. Jeg har også den her. Den der Position eller den Position eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvad folk kalder den. Og så har jeg også den der Passion Stroke. Så ja. Men lige nu der er min favorit lige den her, fordi den bruger jeg allermest. Og den bruger jeg også om aftenen til min ben. Men så det er ikke min favoritter lige den der. Men det er jo sådan selve. Det er bare selve den her. Og så den næste ting, det er også en Justin Bieber Decay. Det er en body lotion, men jeg bruger den så i ansigtet, efter jeg har renset den. Altså det vil stadig lige screameren, den ser sådan lidt screameren. Man tager den ud, ikke? Sådan der. Den er meget glimtret. Jeg ved ikke, om man kan se det. Det er lidt svært at bruge. Jeg ved ikke rigtig, om man kan se forskel. Den glimmer ret meget. Og jamen, det er virkelig godt. Jeg har også den parfume, der hører til. Den her Justin Bieber Decay parfume. Og den dufter også lige så godt. Så ja. Og så den næste ting, det er sådan en skin tonic. Fordi jeg elsker skin tonic. Altså, jeg har også haft en lidt stor, men det var bare 2 små, fordi der ikke lige var nogle store. Men ja, den bruger jeg i hvert fald hver morgen, bare lige for sådan ekstra sådan fjern, ekstra for rense. Så ja. Og så den næste ting, det er også for det der Victoria's Secret. Og der har den her body mist. Coconut Passion, og den er vanilla og kokos. Vanilla hedder den nok de coco. Ja, og den dufter overdrevet godt. Altså, jeg bruger den sådan hver aften og morgen. Jeg kan ikke se det. Hvor meget jeg har brugt den. Det ligner ikke at bruge så meget, men det har jeg. Og den sprøjter der bare egentlig sådan, det sprøjter sådan der, og så putter jeg sådan lidt op i håret også, fordi at det gør det godt. Og så lidt på mit tøj og lidt og sådan noget, ikke? Og det er virkelig god.
Jeg elsker den. Så ja, og jeg ved godt, der er en anden baggrund. Den bliver nok forholdsvis den baggrund, jeg filmer hjemme hos min far og hjemme hos min mor, der er den der deroppe, hvor jeg sidder med min seng og sådan, man kan se den der lille væg, eller hvad man kan se. Ja. Og den aller sidste ting, som min er gud, altså virkelig, jeg elsker den. Jeg elsker den her, altså virkelig. Det var min Garnier Mistral Cleansing Water Removes Makeup Cleansing Comfort No Resin Bar. Og den er virkelig god, altså virkelig. Den er god. God. Jeg bruger den sådan om aftenen. Den bruger jeg sådan til at fjerne min makeup sådan. Ikke altså sådan bare i facet, altså ikke på øjnene, øjemakeup, men så sådan de andre ting. Og jeg elsker dem, det er det nummer 2-3 jeg har haft, eller det er faktisk nummer 2 det her. Men den er god, altså virkelig elsker den. Det er nok min bedste makeup, jeg har prøvet før. Virkelig. Ja. Men tusind tak fordi I så den her video. I må meget gerne like, abonnere og kommentere. Og så må I skrive ned i kommentaren, hvad for en video I gerne vil have, og sige om jeg er en god YouTuber eller ej. Ja, men tusind tak fordi I så med, og så ses vi egentlig bare i min næste video. Så hej hej!